Hvis der er Torvald på tøstur. Nej, lad være. Hvad er Jacob? Gør sådan her. Hold op med den dør. Ej, for pokker. Stop dig selv. Hvorfor kan jeg ikke ramme den telefon her? Hvad? Ja, det skal jeg nok. Ja! Jeg er ikke sikker, men rammer den. Ja, jeg kan ikke tage. Lige stop. Nu skal jeg ramme den igen. Hvem bryder op? Det var Julie. Masser godt. Jeg kan godt lide altid, hvad der har. Skid efter mig, skid efter mig. Nej, okay. Nej. Kom da. Ram! Nu går det her. Jeg skal være glad for, at Julie ikke er håndboldspiller. Ja. Farsmor. Så kan jeg virkelig ikke ramme. Det kan jeg bare spise. Jeg kan ikke til håndbold, der bliver smidt af hold. Men nu er det. Yes! Så din hånd. Jeg kan også tage et bagvælskast. Det gik da rigtig godt. Det er lige hvad jeg er bedre til. Jeg er ikke god til at bowl sådan her. Var det ikke god? Var det god? Ja, helt vildt. Ja, det. Hvordan? Det gør jeg jo. Ej, hvor er det på en måde. Det er godt, han vil. Den her er stor. Ej. Nej, det er sådan ud i flere hul ind til jer. Det kan se sådan en granat. Nu prøver vi igen. Nu stopper vi altså, det er bare lidt. Siger du? Er det noget? Det ved jeg ikke. Nu er det spændende med den her. Hold da kæft. Vil du tage en øret? Nej, jeg ved ikke. Har vi ikke den der klister her godt? Som er god. Mand! Mor, du kan lide Shrek. Du kan bare sådan. Så lad mig sgu da spise. Det er så smukt.